Nogle gange så bruger jeg det her billede af en hylde, når jeg skal forklare, hvordan søvnpresset fungerer. Jeg plejer at forklare, at oppe i vores hjerne, der har vi lidt sådan en metaforisk set en hylde. Og når vi vågner om morgenen, så er hylden tom. Den er klar til, at der bliver fyldt ting op på den. Alt, hvad barnet og den unge oplever i løbet af dagen, det puttes ind på den her hylde. Det kan være stimuli igennem øjet. Der er op til 50.000 stimuli i minuttet igennem øjet. Det kan være berøring på huden. Det kan være interaktion med andre mennesker. Det kan være oplevelsen af at spise og skal lære det. Det kan være de lidt større børn, der starter i institution, i børnehave, har haft en lang dag. Det kan være børn, der har brugt deres krop rigtig meget. Det kan være den unge, som både har været i skole og til fritidsaktivitet. Alting puttes op på den her hylde. Afhængig af alder og hvor meget vi bruger vores hjerne og vores krop, så bliver den her hylde fyldt op. Og jo mindre et barn vi har med at gøre, jo mindre er hylden, og jo større barn, jo større er hylden. For dig og mig som voksne, så vil det oftest være sådan, at når vores hylde har været tilgængelig i cirka 16 timer, så har den brug for at blive ryddet op. Nu kan der ikke være mere på hylden. For de helt små børn, så vil det oftest være cirka en times tid, når man er født, at hjernen og hylden, den kan rumme, før barnet har brug for at komme hen og sove igen. Og så stiger den lige så langsomt, i takt med, at barnet bliver ældre. Den kan være op omkring de her cirka 2,5 timer, når barnet er et halvt år, og det er faktisk en ret stor forøgelse, kan man sige. Det, der er vigtigt at huske omkring den her hylde og forståelsen omkring søvnpres, det er, at når vi skal have en til at komme og rydde op på hylden, så er søvnen vores allerbedste ven til at gøre det. Men søvnen er faktisk ikke sådan en butler, der går rundt efter os og rydder op på hylden og får ordnet og får sat på plads. Søvnen er det, jeg kalder en rengøringskone. Hun kommer først på besøg, når hylden er fuld. Og hun kommer ikke på besøg, bare fordi der ligger sådan nogle små nullermænd over i det ene hjørne af den her hylde. Hun er faktisk lidt på nippen med, hvornår hun kommer på besøg. Det her billede, det plejer jeg at bruge til at fortælle familierne, at et søvnpres, det skal være tilstrækkeligt. Det vil sige, at hylden den må gerne være fuld, men den skal ikke være overfuld. For begynder den at være overfyldt, så kan der ikke komme flere ting ind på hylden, så begynder de at falde ned ved siden af, og så gider vores rengøringskone heller ikke komme på besøg, fordi nu roder det for meget. Og sådan er det faktisk også med søvnen. Vi skal gerne have opnået sådan en tilpas mængde søvnpres, for at vi skal sove. Helst ikke for lidt, og helst heller ikke for meget. Den her hylde den kan være god at bruge til sådan en forklaring til familierne om, hvad det er, der er på spil i forhold til søvnen. Og som Ali beskriver, så vil barnet på et eller andet tidspunkt falde i søvn. Og det er faktisk også vigtigt at huske, når vi taler med familierne, og vi skal begynde at lære dem og lære børnene noget nyt, det er, at børnene falder i søvn på et tidspunkt, for sådan er hjernen simpelthen indrettet.